Hej, det er sneglefar, der er blevet. I dag bliver det en ny prime i serien. I kan se her. Endnu en. Den her gang er det med jordbær og banansmag. Og det er jo noget hydrautisk drik, det vil sige isotopisk drik. Du ved, at det er ikke en energidrik. Lad os tage luft og smag en gang. Ah, der sidder låget også på til siden. Ja, meget bestemt noter af jordbær og banan, det er to klassiske frugtsmage. Og dufte, lad os tage smagen i gang. Ja, den smager ligesom en juice, vil jeg sige, med banan og jordbær. Og så er der lidt vitaminer i og så videre. Og den er uden kulsyre selvfølgelig, men den smager faktisk meget godt. Den er meget frisk i smagen faktisk. Har en god frugtsmag. Og så er den baseret på vand og kokosvand, står der. Så det er jo meget godt. Altså, det gør den flydende i det, så den ikke er tyk. Jeg synes faktisk, det var meget god. Ja, det var meget god. Så har jeg også prøvet den i rækken. Der er snart et par stykker. Så sådan er det jo. Men det var en kort en, så er det jo nogle gange imellem. Men indtil vi ses igen, så må I have det godt.